Jeg vil nu bevise, at en cirkel med radius r, eller en cirkel med radius r, og centrum i punktet x0,y0, at her gælder ligningen x minus x0 i anden plus y minus y0 i anden er lige r i anden. Jeg starter med at tegne koordinatsystemet. Så tegner jeg en cirkel med centrum C, som har punktet x0,y0. Så tegner jeg en streg til retningspunktet, som har koordinaten x,y. Imellem de her to, der ligger også vektoren CR. Det er en almindelig vektor, der ligger mellem to vilkårlige punkter, nemlig CR. Først så vil jeg beregne eller finde koordinaterne til CR-vektoren. Og her har vi en regneregel, der siger, at AB-vektor er lige startkoordinatens slutpunkt minus startkoordinatens begyndelsespunkt over slutkoordinatens slutpunkt minus slutkoordinatens begyndelsespunkt. Så nu indsætter jeg bare herovre, hvor vi kender, eller hvor vi har, slutpunkterne her og startpunkterne her, eller begyndelsespunkterne. Så der kommer til at stå x minus x 0 over y minus 0 her. Nu vil jeg så finde længden af CR-vektoren. Og det vil jeg gøre på samme måde, som der står herovre, nemlig tage kvadratet af første koordinat plus anden koordinat i anden. Så her kommer der til at stå første koordinat, det er det, der står her. Så x minus x 0 i anden plus andet koordinat, som står hernede. Y minus 0 i anden, som skal være lige r. Ja, fordi det er det, vi har fået givet. Nu vil jeg så kvadrere det hele, så at vi får ophævet kvadratrodstegnet, så det her kommer til at ligne det fra ligningen her. Så der kommer til at stå x minus x 0 i anden plus y minus y 0 i anden er lige r i anden. Her har jeg faktisk bevist følgende ligning.